Ja, og så faktisk nogen, som virkelig skal passe på, er, jeg har været investor i Zetland. Jeg har lige lavet mit exit i det. Men Zetland er jo et journalistisk medie, dybdegående journalistik, langsom journalistik. Samtalen, der foregår i det rum, jeg har været heldig nok til at sidde i bestyrelseslokalet, samtalen, der foregår i det rum omkring AI, er jo noget helt andet end The Marketing Guy. Det er jo, jeg kan huske, der var en journalist, der havde brugt AI til at generere en lydbid af journalistens stemme, for ligesom at lave sådan en effekt, som du egentlig godt kan, du kan godt gå ind i et lokale, så kan du optage den sætning, og så kan du pille ved den om bagved. Men det var, jeg kan lave den her, det var sådan en sci-fi-serie, et eller andet ting, ikke? Og der reagerer, jeg tror det er Tav, som er direktør i Zetland, han reagerer med sådan en stop lige en halv, bare lige så det er sagt tydeligt, det gør vi ikke. Så skal det voldsomt varedeklareres. Ja. Fordi de har et troværdighedsaspekt, som er så fucking vigtigt. Ja. Og vi forstår slet ikke endnu, hvordan AI kommer til at påvirke nyhedsbranchen. Og den er jeg bekymret for. Men jeg tror, at de gør det rigtige at sige, vi må ikke bare kaste os fuld 100% ud i det her og begynde at bruge det.